Mange af Christianshavns værtshuse er kendte, også uden for bydelen, og de bliver måske nu mere kendte, for de tilbageværende er blevet portrætteret i en nylig bog fra Christianshavns Lokalhistoriske Forening og Arkiv. Titlen er Alle tiders værtshuse. I den titel ligger jo faktisk en dobbelt betydning. Den ene betydning, det er, alle tiders betyder super. Og super er et udtryk for, i vores verden i hvert fald, en slags dagligstue, hvor mænd og kvinder mødes og har det trygt og godt. Og så har den også en anden betydning, nemlig en evighed af år. Helt tilbage fra den tid, havnen blev grundlagt for ca. 400 år siden. Selvom der har været 200 værtshuse på Christianshavn, er der nu kun 7 tilbage. Men det er selvfølgelig afhængigt af, hvordan man definerer et værtshus. Hvad er så et værtshus? Oprindeligt var det jo et sted, hvor man kom for at drikke, for at spise, også for at overnatte. Men det er anderledes i dag. I dag er det noget helt andet. Men hvad er det så? Og det må vi så prøve at finde ud af ved at gå rundt og besøge værtshusene. Og det har de så gjort. Via gæster og værters fortællinger har de fået øjnene op for aspekter af værtshusmiljøet, som de ellers ikke kendte til. Når vi åbner om morgenen, møder de trofaste op. Det er de gamle, de slidte, det er sømænd. Alle kender vi hinanden. Ved frokosttid, så sker der noget. Så kommer der nogle nye ind også, som ikke er en del af den gamle gruppe om morgenen. Nogle, som ikke er så fortrolige med. Men de får den gode behandling, og man ikke har pænt til hinanden. Men jeg kender dem knap. Og de er nok også ligeglade med mig. De kommer bare for at få en dreng. Og tredje hold kommer så sidst på eftermiddagen. Det er de unge i gode job og studerende i fine saloner ude på Holmen, eller måske over i København. Og de bruger løs af snakketøjet og kaster om sig med penge. Og så er det tid for mig til at komme hjem. Mens Ove Bjørn Petersen især har taget sig af besøgende, har Anders Bjørn taget sig af det historiske. Vi har haft en arbejdsdeling, der betød, at det mere tørre og kedelige historiske, det skulle jeg tage mig af. Og Ove Bjørn har så besøgt de der 7 værtshus sammen med vores fotograf. Og så en gang imellem har jeg også været med som det tynde øl. Men jeg kender jo ikke folk på samme måde, som han gør. Han bor herovre. Spørgsmålet er, hvor mange værtshus der så er igen af de mange, som var her oprindeligt. Vi kan bare gå en 40 år tilbage. Der var der jo 18 i det lille område, vi kalder havnen, Christianshavn. Og i dag er der 7. Det toppede i 1880 med 94 værtshus. Det er gevaldigt. Altså, hallo, der bor altså ikke nær så mange mennesker i Christianshavn, som der senere kom til. Så der har ikke været mange vaklende skridt mellem de enkelte værtshus. Og det er der jo en forklaring på, fordi tænk lige på, hvor små lejlighederne var dengang. Hvor tæt man boede sammen, hvor mange børn der var. Og det har, når manden kom hjem fra arbejde, og det var jo ikke bare som nu, sådan fra sådan en 8 timer og 7,5 eller sådan noget, ikke? Men det var jo helt op til 12 timer om sommeren. Og så skulle de så hjem og spise, og der var larm og ballade, og så havde man ligesom brug for at trække sig lidt tilbage. Og så var der jo kun det lokale værtshus. Når man går helt tilbage, og nu snakker vi så om de første Christianshavnerår efter grundlæggelsen, jamen så ved man jo, at der generelt, ikke bare på Christianshavn, men i det hele taget, hele samfundet, især byerne, var et forbrug på 8 liter øl dagligt for voksne. Kvinder drak lidt mindre, og voksne mænd, og børn har også drukket øl, fordi hvad skulle man ellers gøre? Især i København var det et problem, fordi drikkevandet var jo decideret sundhedsfarligt. Kom fra søerne gennem nogle halvrådende træledninger, og så var der også nogle byledninger under havnen. Det blev der ikke mere sundt af, så man har holdt sig langt væk fra drikkevand. Indtil om sidste halvdel af 1800-tallet. Men hvor fik man egentlig øl fra og brændevin? Altså, der er ingen værtshus, der eksisterer, i hvert fald ikke i gamle dage, uden øl og brændevin. Og det viser sig jo selvfølgelig, at det blev også lavet lokalt. Der var på et tidspunkt helt op til 1617 bryggergårde på Christianshavn. Det falder så gradvist, men det var det eneste sted, man kunne købe øl.
Det var lidt nemmere at producere, lidt mere enkelt at producere brændevin, og det var der rigtig mange, der gjorde. Altså havde sådan et hjemmebrænderi, og det var jo ikke ligefrem noget, der var værd at drikke for alvor, men procenten var høj i modsætning til ølet, hvor det er indtil man begynder at lave hvad hedder det, bayersk øl og pilsner og så videre, så var brændevin jo det eneste sted, man sådan for alvor kunne fugle sig, og det var fuglebrændevin, og der blev solgt rigtig meget brændevin. Det var jo normalt, at ikke bare her på Christianshavn, men overalt i byen, at når folk skulle arbejde om morgenen tidligt, jamen, så skulle man lige forbi et værtshus og have sådan en enkelt mælketot i. Det var en blanding af mælk og brændevin. Og så til allersidst, jamen, så kommer der et afsnit om bagsiden ved al den her drukkultur, som det også var. Og det er lidt hjerteskærende at læse, så mange mennesker fortæller om i de erindringer, som Stadsarkivet har lagt på nettet, om hvordan de som børn oplevede, at farmand kom hjem og ikke var i særlig godt humør, og slog konen og skældte ud og var kanonfuld, og nogle gange drak han jo ulønnen op allerede, når den blev udbetalt. Det blev nemlig udbetalt indtil langt op i 1800-tallet, blev det udbetalt på det lokale værtshus. Det var helt vildt, man fik ulønnen, og så var der kontanter, og i stedet for at gå hjem og aflevere nogle husholdningspenge, jamen, så blev de drukket op. Måske ikke alle sammen, men alligevel nogle af dem. Ikke? Der kommer en reaktion på det, der er nogle myndigheder, der efterhånden får øjnene op for, at det her det er altså et nationalt sundhedsproblem, at der er så mange mennesker, der bliver alkoholiseret. Og det går ud over familierne, det går ud over trygheden, der er en del kriminalitet. Så forsøger man at reducere drukkulturen ved, at man lægger afgifter. Det kom meget sent faktisk, afgifter og skatter på spiritus. Man drak i 1905 det, der svarer til 11 liter ren alkohol per voksen. Det er et skrækkeligt højt tal. Så kommer der den der engang så kendte afgift på fattigmandssnaps, så falder en 11-dobling af prisen, så falder forbruget voldsomt, men så stiger det jo igen gradvist op igennem 1940'erne, og så eksploderer det i 60'erne. Det ved vi alle sammen, tror jeg, der sidder her. Og i 80'erne er det så op på samme niveau, som det var i 1905. Så er der så trods alt sket det de senere år, at i hvert fald, hvis man skal stole på de officielle oplysninger, der er jo også noget, der hedder udlandsrejser, og man har jo lov til at indfri en masse spiritus toldfrit. Så det er lidt svært at give de eksakte tal, men der er noget, der tyder på, både ældre og unge er begyndt at forbruge mindre af snaps og brændevin, og hvad man ellers drak i gamle dage. Og heldigvis drikker danskerne da ikke længere 11 liter ren alkohol om året. I 2021 var det ifølge Danmarks Statistik kun 10,4 liter. Blandt de mange gæster på biblioteket til bogens præsentation, var der flere, der kunne fortælle små anekdoter. Jeg hedder Niels Balling, og jeg startede med at komme her i 67, da jeg kom i realen. Og allerede i første del, tredje real, der begyndte jeg at frekventere de små steder. Og det var som regel startede man lidt hjemmefra, hvor man blandede lidt fra forældrenes skab og drak noget kulimut, og så gik man på fingerbøllet. Og så når det lukkede, eller man blev smidt ud, så kunne man lige før, så kunne man faktisk godt nå på Eiffel. Og så tog man ned på Charlie Brown med to barer og diskotek. Og da klokken så blev 5, så gik man over og fik morgenmad på Røde Lygte, hvor man også kunne få diverse varer, som var til salg af folk, som kom ind ad døren med sække. Og så kunne man selvfølgelig få kaffe og rundstykker, og der blev spillet morsel om penge. Så jeg har frekventeret de steder lige siden min ganske åbne år. Og i den forbindelse har jeg faktisk skrevet et digt, ikke specielt om nogle værtshus, men mere om den der situation lige inden man skal gå værtshus. Det hedder Drukkenhed søges. Nej, for satan, hvor jeg trænger til dig, du livlige brændert. Jeg vil svælge elefantbajer og årgangsvin, havskum og mosel, sejle op ad en grøn tuborg, hengive mig til akvavitten, drukne mine velovervejede meninger i underbær gammel dansk.
Nedsvælge alle de dårlige argumenter med en Bordeaux rødmende sanselighed. Glemme alle damerne til fordel for en dugfrisk hof. Kaste hæmningerne i kanalen fra en synkende chablis. I morgen til helvede med i morgen. I nat vil jeg danse med Bacchus til at falde om. Mæt af druk og velvære. Guderne og jeg lever i nat. I morgen er kun død og tømmermand. Der er ingen tvivl om, at Ove Bjørn Petersen og Anders Bjørn kaldte for miljøet på værtshusene, mens de har skrevet bogen. Og jeg havde en fantastisk hyggelig oplevelse her forleden. Jeg var med en kære gammel veninde og kollega inde på Stærke Odder. Og der oplevede jeg den utrolig varme, kærlige stemning, der er på de lokale 7 værtshus, vi har tilbage. Så mit gode råd til jer, det er at passe godt på dem. Det er jo jer, der skal finansiere dem, og det er jeres børn og børnebørn og måske også oldebørn, som I skal vende til at lægge vejen forbi nogle af de der 7 brune værtshus, fordi de er fantastiske. Bogen kan købes hos Lokalhistorisk Forening og Arkiv for 175 kr. Og for medlemmer 90 kr.